Den 17-årige chilensfødte Marcela Guerrero Mieres blev i 1989 voldtaget og kvalt i naturområdet ved Avedøre Holme, tæt ved Hvidovre. Drabet på Marcela var det første i rækken af 5 uopklarede kvindedrab, som skete over en bare 9 måneder lang periode i København. Drabet på Marcela minder på mange måder om drabet på Lene Buchardt Rasmussen, som blev begået bare 9 måneder senere og som blev begået af Ammermanden. Begge kvinder blev dræbt i relativt øde naturområder, og begge kvinder blev kvalt i deres egen trøje. Kunne Ammermanden have noget med drabet på Marcela at gøre? Det her er dykket ned i. Andet afsnit af podcasten Den Danske Seriemorder udkommer den 12. juli hos Mofibo.